Det kan godt være hårdt at se, at man arbejder med de her dyr, som vi nu engang gør. Men man skal altid huske, at vores opgave er at sørge for, at de her dyr har det godt. Og man skal altid huske, at alt det, vi laver, er til væsentlig gavn for menneskeheden. Når jeg møder ind om morgenen, de dage, hvor vi har modtaget dyr, der går vi op og pakker dyr ud og fodrer dem og vander dem og får dem ind i et stalrum. Så går vi til morgenmøde og får dagens opgaver, hvor vi så kan komme ud og både lave teknisk arbejde og almen drift, hvor vi skifter kasser med dyrene. Inden for forsøgsdyrsbranchen synes jeg, det er rigtig vigtigt, at man er ansvarsbevidst, kan tage ansvar for sin egen læring og tage ansvar for de arbejdsopgaver, man bliver stillet i løbet af dagen. Og så synes jeg, det er rigtig vigtigt, at du kan finde ud af at samarbejde både med dine kollegaer og med folk fra mange forskellige nationaliteter, fordi det ser vi her på arbejdspladsen. Inden for forsøgsdyrsbranchen har vi også teknisk arbejde, hvor man udfører injektioner og tager blodprøver og opererer på dyrene. Udover at man som i de andre brancher har rengøring og pasning af dyr. Personligt synes jeg, at det er mest interessant at arbejde med rotter, fordi at det er et meget misforstået dyr, der har meget mere personlighed og meget mere at give af, end hvad folk går og tror. Og jeg er den overbevisning, at man kan se noget smukt eller noget fascinerende i alle dyr. Jeg synes, det er spændende, fordi at jobbet er meget alsidigt. Vi har både den tekniske del, driftdelen i forhold til rengøring, kontakt med dyrene, og jobmulighederne inden for vores branche er rigtig gode.